Okay. I den her video, min far, han vil gerne have en crossbowmaster. Se, han prøver at få en crossbowmaster. Måske prøver han at få en paragon. Far, gør du det? Nej, en kanon. En paragon er meget stærk, far. Husk at få dig en super monkey. Så har jeg slet ikke råd til det. Det får du. Min far er altså på easy mode, så du kan godt få en banan farm, far, til at få nogle penge. Hvis du gerne vil have penge, far, så skal du bruge en banan farm. Jeg har ikke råd til en bananfarm. Jamen, det får du. Du skal bare spare op. Min far, han klarer sig godt lige nu. Min far, jeg troede, du sparede op på flere bomber. Far, den giver 2 monkey money. Skynd dig, du må poppe den. Brug en magiabe. Fik du den, far? Nope. Du skulle have brugt en magic monkey. Jeg ved ikke, hvor der er en magic monkey. Det er lige. Hvor skynd dig? Den er camouflage. Er den der? Nej, ikke der, ikke der. Okay. En anden gang, så siger lige til i god tid. Nu fik jeg den jo ikke. Men det giver kun monkey money. Den tager ikke skade. Du skal bruge din sniper. Du skal opgradere den på hår, far. Den her. Den kan man ikke opgradere. Den skal først have noget. Jeg skal have den her. En superabe. Nej, far. Køb en bananfarm. Den giver dig penge. Den her, den er meget bedre. Okay, bagefter du køber en bananfarm. Nu køb en bananfarm. Men vi har ikke brug for penge, vi har brug for at vinde den her. Jamen, du har brug for penge til at købe ting. Jeg får da mega hurtigt penge, så der. Den har de vildeste upgrades, den her. Ja. Yeah. Mine har gjort ondt, fordi jeg skal holde så meget. Det er altså uskarpt i telefonen. Jeg får lyst. Det er sikkert bare for lyst. Nu burde det virke. Han klarede det. Nu går han for. Du skal gå på bananafarm. Bing.
Køb en bananfarm, far. Hvorfor? Fordi den er god. Du skal gider bruge ikke penge have til at noget gøre det bedre. bananfarm. Far, du behøver. Det er kun 1.000 kroner. Jeg skal have en nem indsamling. Nem indsamling. Du skal opgradere den nederste, og så den øverste. Nederste. Jeg skal jo selv samle de her bananer. Det er ikke åndssvagt. Du kan også bare bruge... Du kan allerede opgradere den, far. Jeg kan ikke opgradere den. Jamen, jo, se. Jeg vil ikke opgradere den. Jeg vil have opgraderet den nederste, den der. Jamen, det har du ikke nok til lige nu. Jamen, jeg gider ikke. Du kan få det tilbage, hvis du går på... Bare Hvis den. jeg den kan allerede upgrade på Bare den 3200 får ikke så XP. meget level, far. Den får ikke så meget level. Hvordan kan du se det? Fordi det er noget, jeg ved. Fordi